Jeg har fået min plæneklipper, og jeg vil prøve at vise, hvordan man samler sådan et monstrum. Jeg har nu fået pakket delene ud, og de her tre dele, det hører til græsopsamleren. Her har jeg sideudkastet, og her har jeg bioklipproppen. Jeg har nu samlet græsopsamleren. Og der skal man lige arbejde lidt med den. Godt, jeg har nu skruet skruerne i, og det er vigtigt, man lige sørger for, at begge huller passer sammen, inden man begynder at skrue. Jeg har nu fået sat skruerne i, og første del af samlingen af græsopsamleren er overstået. Jeg mangler nu kun to skruer og en græsindikator. Og igen her skal lige lirkes lidt. Sådan. Sådan. Og skru skruen på. Det er en selvspændende. Så er de skruer i, så mangler vi kun græsindikatoren. Græsindikatoren er den, der sidder på græsopsamleren og viser, når græsopsamleren er ved at være fyldt med græs. Sådan. Nu mangler vi kun lige to dele her, for at sikre, at vi får græsopsamleren helt tæt. Og det er de to dele. Og de skal ind her, så vi er sikre på, at græsset bliver inde i græsopsamleren. Så vil jeg montere bagklappen på plæneklipperen. Først monterer vi fjederen på bagklappen, og her er det vigtigt, at den vender rigtigt, så man får stængerne ned mod rillen, og så sætter man den ind i de dertil indrettede huller. Samtidig løfter man lidt op i den her og trækker lidt tilbage, og de skal lige kunne anes her frem i hullerne. Så skal vi montere bagklappen på plæneklipperen, og fjederen her skal ind i hullet bag på plæneklipperen. Og efter man løfter bagklappen på plads, afslutningsvis monterer man beskytterne for at beskytte mod skidt og snavs. Og så kontrollerer man, at bagklappen virker med fjeder, så den lukker til bagefter. Så er bagklappen monteret. Så skal vi montere styret på plæneklipperen. Og jeg har givet den lidt olie, men man kan også bruge sulfo, hvis ikke man lige har olie ved hånden. Og det er for at få det til at glide nemmere, da den skal herned i. Så skal jeg montere to skruer, og der er det vigtigt, at jeg trækker hjulen op i højeste position, ellers så kan jeg ikke komme til skruehullerne. Og der er fint, det er vigtigt, at man sikrer sig, at der er hul inde bagved i styret. Ellers så skruer man bare ind i metallet på styret. Sådan. Så skal vi montere bagerst del af styret, hvor vi har grebene. Og her er det vigtigt, når man monterer det, at man lige holder styr på alle kablerne, så ikke man kommer til at trække for hårdt i dem eller knække dem. Og sætter vi skive på. Sådan. Og spænder vi løs til. Samme gøres modsat. Sådan. Og så kan vi spænde efter. Sådan. Så skal vi have monteret holderen til startsnoren.
Sådan. Og den efterspænder vi lige senere. Og så skal vi have monteret gasregulatoren. Det er ikke alle modeller, som har gasregulator, men denne model har. Og skive på. Og selvspændende møtrik. Og så spænder vi. Og pas på med at spænde for hårdt. Sådan. For at styre på kablerne, så monterer vi lige nogle clips. Så mangler vi kun at få startsnoren trukket på plads. Inden da, der er det vigtigt, at man lige trækker håndtagene for ikke at blaste motoren for meget. Derefter tager man startsnoren, trækker lige så stille og sætter den ind i den dertil indrettede holder. Denne maskine er en multiklipper eller kombimaskine. Man har derfor mulighed for at bruge den både med enten med sideudkast eller med bioklipfunktion eller græsopsamler. I det her tilfælde der vil jeg montere den med græsopsamler, så de her to lægger jeg væk. Så er plæneklipperen samlet. Vi mangler kun at påfylde olie og benzin, og så er vi køreklar.